I Grønland er det naturen, der sætter dagsordenen, og på grund af det barske arktiske klima er de udendørs mødesteder begrænset. Derfor er det vigtigt at lave en skole, der ikke kun skaber læringsrum, men også kan samle mennesker. Og den nye skole i Nuuk er derfor hele byens nye varetegn og det nye kulturelle mødested. Skolen er formet både af naturen og kulturen i Grønland. De 7 sammenhængende bygninger mimer klippelandskabet, og ovenlyset trækker dagslys helt ned i de store fællesrum, selv i de mørke vintermåneder på året. Sammen med brugerne har vi ønsket at skabe bedst mulige muligheder for læring, leg og den sociale udvikling for børnene. Motiverne på facaden af dyr og planter i forskellige farver giver identitet, bidrager til wayfinding og formidler samtidig den grønlandske natur. Det er fantastisk at opleve, hvordan brugerne har taget imod den nye skole. Ved at skabe en skole i samarbejde med brugerne og med udgangspunkt i den lokale kultur, har vi fået skabt en bæredygtig skole, der giver rum for fællesskaber og giver børnene den bedste mulighed for en god start på livet.